Hej hej. Hej hej. Hej hej. Ja, nu er det jo lang tid siden, vi har lavet en Video. Og nu vil vi gerne lave en ny, fordi vi synes det er sjovt. Ja, vi ikke? synes det er sjovt. Og interessant. Og også noget, som vi ikke tror på, vel? Men Ja. det er det bare. Og så, ja, det er jo lang tid siden, vi har lavet den, så vi vil bare sige, at vi har det godt. Og Ja, Vi men har den ene det- tvilling er død. Hun blev kørt over af en traktor. ja, den ene tvilling blev død, hun blev kørt over traktor, men så Pernille her, hun har fået sin kæreste. Ja, han hedder Daniel. Han er en kiks. Han er En chokoladekiks. han er en chokoladekiks. Det kan han godt lide. Og du synes bare, jeg er mærkelig. Og Ej, nu du er skal vi ikke jo, sige nogen glæde. sidst vi lavede vores video, det var midt i Det var jul. Det var jul, og nu er den det der blevet, juleting. nu er det blevet januar. Ja. Og nu sner det, Og det er trist. og det er trist. Så Det er så mega får, sne. fordi så får vi sådan en her dårlig sommer. Og det gider vi ikke have. Det er bare ikke flink. Hvad skriver du? En kiks. Det skriver lidt for. Han er her underlig, ham der gutten der. Hvad så? Hvis jeg skal have game nat med ham, hvis jeg skal have game nat med ham, ikke? Ja. Så skal du bare ordentligt game med hele Så skal jeg bare game. Så bliver det vildt. Så kan jeg lade jer to være alene hjemme. Ham der. Han er fræk. Hende der. Hvad er det hoved? Hun er fræk. Katter. Nej, det må vi ikke se på os, vel. Det er farligt for de små børn. Det er jo ikke godt, nej. Hvis Det er ikke flink. Ja, du er nydelig. Du er nydelig. skal der noget med lommen. Nå. Ja, hvor er det bare lækkert at gøre det der, hva'? Vi elsker det. Ja, det er flot knægt. Det er YouTube, det her. Det er måske Alle ikke kan helt se det, rigtig alle sødt kan at se gøre det. der. Gå ind på RedTube. Alle kan se det. Daniel, nej, Daniel. Vi vil gå ind på RedTube. Det er ikke smart. Ja, du synes Det der, det er smart. rigtig godt. Det er faktisk rigtig godt. Du synes det er smart. Jeg synes ikke det er smart. Hvorfor? Du redder 20. Ja, Så YouTube Ja. ligesom kan leve. ja, Daniel. YouTube kan godt leve. For YouTube, der er mange folk, der godt kan lide det. Og mange folk, der lægger ting ind der, for mange andre folk kan se det. Det er der også på. Ligesom RedTube. Ja, men det er ikke det samme, okay? Okay. Okay? Er vi enige? Mm. Det var heldigt. Hvad er det for noget? Hvad er det for noget hår, du har? Jeg ved det ikke. Du ligner en, der Det er er boller i Stefan. numsen. Er en kat. Siger du, jeg hedder Stefan? Ja, fra nu af hedder du Stefan. Hvad? Fra nu af hedder du Jeg Stefan. finder ikke hedder Stefan. Vil du ikke hedde Stefan? Fuck dig. Fuck dig. Og Kan du forstå, Fuck hvad jeg, dig. kan du forstå, hvad jeg siger? Mm. Fuck dig. What's up? Hallo, jo. Og så er det fordi, at vi kender en, der hedder Nana, ikke? Og hun er ordentlig nice, ikke? Og ja, Hvem? Nana Nielsen. Nå Og ja, så- Nana Nielsen. Jeg er gift med en på Facebook. Hun er min kone. Ja, men hende, var det ikke hende og hendes far? Jo. Der skulle til bageren. Og så, Nå ja, de skulle tilbage. Nej. vi, laver, nej, vi nej. viser lige, hvad det var, de gjorde. da Okay, de var nej, nede ved det var bageren. min. Og jeg er bageren. Og det er min rigtig gode veninde. Hendes far, han, hvad nu det hedder. Han var på arbejde, og så skulle ned på bageren sammen med nogle mennesker, ikke? Jeg leger faren, og hun er bagermanden. Okay. Ja. Det var sådan nogle, de havde sådan nogle smørbrød, sådan nogle dyre smørbrød, ikke også? Så de hen. Har I nogle smørbrød? Ja. Så nogle skal jeg ikke have. Nå, hvad skal du så have? Hvad koster de? De koster 47. Fuck dig! Okay. Ja, og det var så det, der skete, da de gik til bageren. Så I skal sige sådan, hvis de spørger nu på McDonald's, har I en cheeseburger? Så siger de ja. Sådan en skal jeg ikke have. Så vil du sige, hvor meget koster den? 40 kroner. Fuck dig. Og så går du bare. Jeg klager til politiet. Det er nemlig rigtig interessant. Champignon. Hvad står der? Hvad? Står der champignon? Ja! En champignon. Kommer hvorhen? Hvor skal du hen? Du skal ikke nogen sted. Hvorfor spørger han så, hvornår du kommer? Jeg kommer ikke! Det er egentlig godt, du kom. ja, prøv her. Du skal komme hjem til ham i morgen. Nå, siger han det? Ja, du er der. Au! Jeg sidder der i kinden, ikke? Det kan du godt Så lide. river jeg dig i håret. Ved du hvad? Det kan du godt lide, ikke? En kiks. Din mor er kiks. Skal du stå og disse min mor? Ja. Ej, Daniel. Jeg er simpelthen bare så
Prøv at tage håret om bag dine ører, ligesom mig. Nej, det skal se dit rigtig pretty boy hår. Nej, jeg har sat det lige så pænt. Det blev endnu flottere. ikke så. Fuck, det griner med. Dej. Skal vi bage dej? Pizzadej. Kagedej. Popcorndej. Fuck, det vil egentlig være mærkeligt. Nej, ikke pølsedej. Det kunne være sjovt, hvis man kunne bage popcorndej. Nej. Nej. Nu holder du kraftet med mund. Ja, men vi bliver nødt til at sige... Jo, vi bliver nødt til at sige farvel, ikke? Fordi at vi skal ned og spise, og det er noget rigtig interessant mad. Så vi bliver nødt til at sige